Hej og velkommen til ny update. Jeg tror ikke, der er sket så forfærdeligt meget, men jeg ved, der kommer en ny Wild Week, som vi skal ind og kigge lidt på. Jeg har fået en ny Styles Aura, åbenbart, fordi hun mangler. Jeg forstår ikke, jeg kan godt lide, at de giver Styles til skins, ikke? Jeg synes, det er fedt, at man får nogle flere ting. Jeg forstår dog ikke, at de ikke heller giver det til nogle skins, som ingen har rigtigt på en eller anden måde. Altså, som er i itemshoppen. Aura, jeg tror, er ikke en af de mest købte skins nogensinde. Det er fedt, man får noget gratis, men hvorfor så ikke heller give det til et skin, som ikke så mange har købt, sådan at det sælger noget mere? Det forstår jeg ikke pointen i. Men altså, jo, jeg klager det ikke. Det er da nice nok. Så skulle der komme et crew pack, tænker længe her, som jeg kunne se den anden dag, som sikkert, det er vel okay, I guess. Ikke det fedeste crew pack nogensinde, men ja. Men ja, der er som sagt kommet en ny Wild Week og ny update. Updaten virker ikke som, at der er sket så meget. Jeg tror, de godt kan lide at lave updates, som de har tilføjet en masse ting klar til, at de kan lave noget i løbet af ugen med at tilføje items og sådan noget. Den virker til, at det har været førhen i hvert fald. Den her uge, der er det Spider-Man, der er i fokus, for den har været i fokus hele sæsonen, så det trænger vi til, at det er endnu mere fokus. Så Spider-Man-itemet, Mythic-item der, det er stadig på sine tilvalige pladser, men man kan jo så få dem i kister. Måske også floor loot, jeg er ikke sikker. Så det kommer til at betyde, at hele lobbyen kommer til at Spider-Man. Hvilket, sure, altså, ja, lad os da give det et forsøg. Jeg føler, at buer var lidt sjovere. Nu har jeg ikke prøvet det her, men altså, Avn tager sig også tilbage, kan jeg så sige, i den her uge. For, så man ikke dør forlæmmes hele tiden måske. Men, altså, synes jeg alligevel, det var sjovt med buer. Igen, så jeg ikke prøvet det, men det tror jeg virkelig, det er, fordi det er noget anderledes. Det har været der hele sæsonen. Så går der bounces også, men altså, ja, yeah. Jeg glæder mig til at komme ind i en lobby med 100 gange Spider-Man. Det bliver så fedt. Ja, lad os komme i gang. Der er kommet en ny aura-style. Nå, det vidste du ikke engang. Nej, det er mit skin jo. Ja, altså, det var det engang. Det har også været fistik. Jeg lige nu forbinder jeg det mest med den der, hvad hedder, hende der med et øje. Jeg har faktisk ikke engang et øje. Men de har bandager rundt om hovedet. Hvad hedder hun? Hun er sådan en blot skin. En jeg har på, eller hvad? Ja, du brugte hende meget. Hun er sådan, ikke et øje, det er sådan... Nå, fokus. Fokus, ja, præcis. Det var hun. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvad fanden er det, der foregår for himlen, og hvorfor solen et hjerte? Er solen et hjerte? Nå, det er fordi det er... Nå ja, for søren. Det er noget med det der kvindernes et eller andet dag. Nå. Det er ikke solen, det er månen. Og det er fordi det er mørkt. Det... Ja, det er månen. Det er sgu pænt meget nat. Nå. Nå, så behøver vi ikke lande på Spider-Man jo. De er jo alt. Ja. Det er faktisk for lidt dårligt, du kan have Spider-Man skin på. Så min FPS har det fandme godt lige nu. Det er lækkert. Wow, hvor er jeg bare hoppet. Shifty. Man kan vide, om man så bouncer sig her jo også. Ja. Om man så kan... Hvis man... Spider-Man er fra en bouncer, om man så kun går dø i forhold nemlig. Men der bliver... En til dog. Super. Ej, altså hvorfor er farverne så mærkeligt? Altså... Det er sådan helt blåt nu. Lægger en victory crown så. Åh. Oh. Har vi ikke det? Nej, det har vi ikke. Nej, jeg vil gerne have en victory crown. Vil man gælder ikke det op i venstre hjørne med? Om man har kronen eller ikke har. Sådan en inde i ens inventory. Men hvor er det til irriterende? Yep. Det er også lidt på en måde, så når du rammer 69, så ligger du ikke mærke sammen, hvor er det. Ej, det synes jeg faktisk er rigtig irriterende gjort. Nej. Hvorfor er det så blot? Jamen altså, farven er så mærk. Altså sådan, det er virkelig voldsomt. Er det sådan en kvindernes dag ting, at det skal være... Nej, det er ikke, er det ikke mere mand. Jo, det er det måske. Jeg så det var pink, så det giver mig mening, men det er ikke nat mere. Og den nat, månen er der ikke mere. Ja, vel, det er ikke nat. Er det? Nå, det er det måske også. Nej, jo. Nej, men det er sådan, hvis du kigger lige op, så er det lyst, men... Jamen, det er lidt det, ja. I don't know. Men nok. Har du flere bouncers? Nå, flere bouncers. Jeg har 0 nuts. Okay. Det virker også. Smooth. Stop for the reboot, det her. Nej, du er væk. Han nakker sig med et. Ja, og jeg mister også liv. Det er super. Jo, det kan man stadig. Alt er her. Ja, jeg kan ikke finde ud af det. Nå, dårligt. Jeg tror også, kunne det lykkes for mig, før jeg løb ind i dig.
Crack. Meget lov, stod. Det var de rockets. Jeg smider min granate launcher. Hvorfor har jeg sådan en en udopstegn her? Ja. Her, måske er den nede under. Er der en kælder her? Nej, har den her lige sådan af. Åh, det er sådan, okay. Det, nej, det er, det er sådan en audio lock. Det gider jeg skal gøre en del af. Det er bare, man bliver slået ned, og så tror man føler, man mister effekten. Ja, jeg tror, man mister effekten undervejs i luften. Ja. Så jeg tror ikke, det virker. Nej, det gør man ikke, fordi den... Det tror jeg ikke, den gør, fordi da jeg ramte jorden der med strømmen, så kom der den der bounce direct. Det gør jeg nemlig også. Der kom ikke noget med mig. Det går, at den er der i lidt tid, men ikke ret længe. Hold da op, jeg fik mange våben. Ja, det gør det faktisk. Kom og spørge, mand. Surprise. Jeg er ikke med at kunne. Jeg fik en dose. Jamen, altså alle er Spider-Man. Ja, det vidste vi jo godt. Ja, ja. Eller laser. Nej. Oh, jo, han døde ikke. Wait. Og meget, meget, meget lov. Jeg har walls, ikke? Bare lige, hvis det bliver nødvendigt. Nå, de lover sig. Okay. Never mind. Så tager jeg dem bare igen. Hvorfor er han? Hallo? Hallo? Hvad sker der? Ej. Okay. Fedt nok. Jeg kunne godt finde ud af det. Det var da dårligt. Han er absolut laser. Han er mega low. One shot eller sådan noget. Han er knocked. Han er 2 shot. Hvorfor? Det var for så gik ud af zonen. Jeg forstår ikke det her spil. Nej, det gør jeg ikke. Jeg satte launch. Okay, ja. Yeah. Okay. Fordi jeg ændrer shield. Ja, det er lidt dumt tidspunkt at launch på. Kan jeg godt se. Hvad fanden laver folk? Okay. Jamen, det virkede for dem, kan man sige. Har vi ikke. Jeg kommer til ham siden af. Har boksen. I'm made herude. Også over. Jeg er meget low. So. I'm blue, da ba di da ba di. Da ba di da ba di. Ej, det er jo nok noget forfærdeligt. Jamen, det ligner lidt sådan... Jeg ved ikke, om nogen har redigeret billeder før. Men der er sådan, man kender sådan på temperaturen på billedet, hvor man kan score for det gule og for det blå. Det ligner rigtig meget, at der bare vil score op for de kolde farver der. Lige bag os. Ja. To gange 18. Det kan godt være, det er BTN, det her for dem. Bare en ding. Nå, okay. Ja, ramte også mig selv, men altså. Who cares? Han er bare løbet. Nej, han er stadig. Er det ikke dig, der bor dem der? Nej. Så er det ham. Jeg dør snart. Hvad tænker jeg? Ja. Jeg launcher. Jeg launcher det her. Jeg launcher. Kan jeg nå det her? Fuck, vi skal langt. Yep. Yep. Yeah. Jeg ved ikke, om jeg sender noget ind. Tækker kun på én. Nå. Var du ikke Spider-Man? Jo, jeg er en Spider-Man. Okay. Nu hvor Spider-Man er jo alt, jeg ved godt, det er meningen, at det skal være sådan, så kunne jeg så godt sætte usene lidt ned. Ja, ned på 10. Ja, for eksempel. Altså 20 vil heller ikke gøre mig noget, men 80, når der er så mange, det er bare, det er meget. Kommer ind til 2 ære, og så står og danser. Let's go. Det virker som om, at de har sat sådan kontrasten rigtig meget op, så der er meget forskel mellem lys og mørk farver. Væk. For, altså, ja. Wait. Jeg tror måske, de har fikset døren i tiltet, eller så går det bare... Ja, det er bare den her bygning, der virker. Nå, sådan der. Nej. Hvad fanden sker der? Hvad er det, du laver? Jeg prøver at få noget pizza med. Jeg har 12 stykker pizza. Nice. Det er 12 stykker... Holy shit. Nej, 9 stykker. Nå, okay, jeg kan forstå. Hvis du står sådan en flere gange, så tænker jeg, så er du kraftedt med en mani. Det er en god mappel. Så er de smadret... Nej, de er ikke smadret. Det var mig, de virker ikke stadig i døren. Der er et hul i mappen. Nå! Så er det nok ikke Claus. Se, bedre spiller. Perfekt. Hvad
jeg fik en gule SMG mere, og en MK rifle, som jeg ikke skal bruge, fordi jeg nu vil hellere splashes med. Så det var faktisk pisse ligegyldigt. Men det viste bare, at jeg også kan. Så. Bedre. Ja, hvor mange af du har åbnet, hvor du har fået noget godt i? Det er turning point. Wait, hvad skal det her? Der er en slurp truck hernede, og en respawn van. Jeg skal lige over her slurp trucken så. Der er også turner. Oh, wait! Hvor er henne? Oh, wait. Okay, galen. Holy shit. En teleportering. Vent! Hvad? Okay, altså mine sounds, de virker ikke. Ja, det er jo fedt det her. Det kan jeg mærke. Det er en fed oplevelse. Yep, fed oplevelse. Fed oplevelse. Vi skal til den igen. Nej, god idé. Nu. Det bliver sådan. Et HP så, nok. Ja, det gør jeg skyder fra. Og derovre, fuck han. Fundet. Jeg headshotter. Jeg står skjort. Jeg ramte ikke. Et skud. Dårlig. Nå, sådan. Jeg føler, du har det lidt stramt i dag. Hvad laver han? Der kommer flere nu. Yep. Fordi why not? Let's go. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt med den her. Altså det her, det er jo bare, kommer til at være third party. Oh fuck. Det siger du, hans mate kommer lige med. Yep. Den er stadig om min shotgun ikke skader. Den skader fint nok lige nu. Jeg ved det ikke. Jeg skal lige have de kort også. Det var hostet den lige kort. Altså, jeg hverken rammer, eller jeg kan høre noget af det, altså. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Gal en sneaky reboot. Simpelthen ikke, hvad jeg ikke. Hit me with your best shot, do. Why don't you hit me with your best shot? Hit me with your best shot. Fire away. Real tough cookie with a long history. Breaking little hearts like the one in me. That's okay, you see how to do it. Come on, deuce. Let's get down to it. Hit me. Okay, jeg stopper. Det er en banger. Jeg er på en god streak. Ja, vi skulle lade mig åben med. Det er det hele, den sagt. Altså, jeg er på en god... Jeg fik også en guld striker. Nå, okay, så er det okay. Men der er ingen guld SMG'er. Der er en sådan narfer. Rock you like a hurricane. Down. Jeg kan mange gode sange på Guitar Hero. Ja. Det spillede jeg rigtig meget af, lille. Here I am. Rock you like a hurricane. Nå, ja, lad os bare lige komme ind. Du sidder der og rykker rundt på. Så har du ikke noget, jeg kaster til dem lige. Okay. Hvad er du? Det var ikke meningen. Den gik automatisk over på det. Okay. Det ja. Kan du også se den der busk? Ja, det er ikke en hæk. Jo. Ja. Men jo, det kan jeg godt. Hvad? Hvor min... I sidder op på den. Okay. Selvfølgelig gør det. Det er high ground. Nogle gange, der glemmer, hvor fortalt folk faktisk skal spille. Ja. Wait. Worth. Hvad gjorde du? Jeg har opgraderet den grønne SMG til en guld. Det var meget guld. Det er... Der røg da en 1500 eller sådan noget.
Ja. Der skal være plads til, at jeg kan få noget nyt, jo. Og så fandt jeg en lilla i kisen efter. Der er en ny spejlmand der. Så hvis jeg bare upgrader den der, så har jeg sparet rigtig meget. Nå, ja ja. Jeg kommer lige om lidt. Nu får jeg først for jeg skal lige... Ah, der. Jeg kommer. Men jeg er ikke oppe i fejden. Så går vi og kører lidt for meget ind her. Jeg kan godt hoppe op. Jeg er nede. Jeg er bare bombe den. Og der glider han low. Ja, han dober. Han sobus der tilbage. Jamen, den ene er low. En sobus der tilbage. Han døde der. Jeg har en grenade launcher her. Åh, ja tak. Cracked. Åh, kan jeg snipe ham i luft med den her? Jeg ved ikke, hvad meningen er med det der. Det, ja. Ja. Jo. Han var lige ved at gribe sig med launchpad. Han ramte back. Ah, det er ikke min dag i dag. Ej, men det er også skuffet at spille, fordi du, altså, du kan se dem der, du sidder og siger i Sleepy, hvor hurtigt det bare kom helt nyt hold. De så ikke kom samtidig, det var meget heldigt, men... Jeg skal lige have et andet skøn på. Yes, yes. Han fælder Spider-Man, han får ikke fall damage. No. Wait, what? Er der måske en busk eller sådan noget? Nej, der er noget. Nej, der er nogen andre, ja. Sådan, okay. Rune. Jeg bliver så bare læse nogle andre. Ja. Vildt Batman. Ja, det er virkelig skuffet. Og der sidder i busken her også. Hvor? What the fuck? Okay, så der er fire hold. Altså, what the fuck? Den er der vil indtil dig. Gider I at fikse jer, der er stedet deroppe? Så altså, de er bare lækkert, jo. Det er der sidder... Okay. Det er, vi går nyt base. Holder mig, altså. Nu skal du komme ind i deres fjerde kæmpe base. Altså, det er deres. Men altså. Hvor kedelige. Hvad er det, han shotgun, når den skader sig lidt? Men han skader! Lad os to for mig. De er begge så gode. Han har set... Han... Oh. Hej. Han har set mig. Der kommer en mere. Nå, der er en på mig også. Kom op, hold da. Hvorfor? Altså, hvad fanden sker der? Nå, folk der sparer mig også. Ja, vent, der sidder en og healer henne. Inde i skyldet. Der er lige mig. Lige på mig. Nej, han kommer igennem der, den bitch, så han heldig. Jeg er virkelig heldig nu. Tak. Hvad skete? Wait, what? Hva? Ah, okay, jeg fik en victory crown. Wait, what? Lige pludselig lå der en på jord. Ja, ja, tak. Nå, det var ham og hans teammate, der... Ham er den bedste. Hvis jeg ser ham med, så er jeg... Nå. Men tak. Jeg lover dig. Ja, det nåede jeg ikke. Super. Det er jo snatte med... Men det uanset, hvor vi landede det, altså det... Oh my fucking god. Jeg prøvede at launch, fordi at jeg tænkte, jeg var lidt fucked der. Så blev jeg bare dobbelt shotgunnet ind i den. Da jeg kommer en meter op i luften. Yep. Oh, fuck. Der kan man være. Okay, hej. Finger. What? Okay, altså det der med at... Altså. Ej, det er den upsi. Ej, det er den not upsi. Hvorfor gør ham ikke risk? Ja, det render. Altså, hvad skal han bruges til overhovedet? Jeg kan ikke sætte en arm over morgen. Fuck. Wait. Hvem fanden bliver jeg skudt af? Wait, hvem? Hvem bliver jeg skudt af? Wait, what? Jamen, det er fedt med alle de third parties på de fucking Spider-Man, alle har dem. Åh, oh, bare lad dem. Okay. Men de har en sniper, så er det rigtig uheldig. De sidder og kigger ned på os. Ja, bare lad...
Lad dem gøre det. Er det ikke en krav, eller dem, du skyder så? Nej, det er dem. Okay. De skød på mig. Ja. Jeg skød dem ud. Jeg synes. Lander de i hovedet på mig. To mennesker. Ja, back to Spider-Man. Surprise. Der er en død til fall damage. Det er kraftedme uheldigt. Så, ja, så kan man da lære ikke at lave skrive, sådan ligger det ud. Hvor er ham? Det kan være noget mad til en ulti, der ligger også en grenade launcher. Nice. Kom igen. Ej, hvor har jeg ikke udklæret ham på nogen måde. Han har, han har 8 flopper, så han har bare tænkt sig at have en healer op ud. Fucking hell. Så også med fuld. Jeg har fundet ham. Han har SMG, han har SMG. Jeg kan ikke flygge her, Fedt. Ja, der kan man ikke bygge nogen steder. Ja, fedt spil. Jeg er bange for Peak. Ja, jamen han læser lidt. Han anden har stået nede nord eller sådan. Cracker. Nice. Hvor sidder ham den anden han? Han døde. 77 slut var på time på den sidste runde. Ah. Oh. Oj, du er næsten fornemt. Jeg ved ikke, hvad det er, der rammer. Jeg kan kaste. Jeg håber ikke, jeg rammer dig, måske. Ja, du... Nej, jeg har en blok vel. Nå, nice. Holy shit, det her det er forfærdeligt. Ej, men altså, alle har spider man. Yeah. Og det er bare third party på third party på third party. Ja, det er lort, det vil jeg sige. Ja. Det bliver nogle voldsomme ture. Jeg er ret... Nu tjekker jeg altså lige. Bare lige for at være sikker. Jeg er ret sikker på, at det der unvolded, det er der. Altså kommer det vist på torsdag, hvis det ikke er der. Fordi det her, det er da godt nok forfærdeligt. Yep, altså kæmpe lort. Det kan man... Der, unvolded. Ja. Yeah. Det kan godt være, det er squats. Fuck det. Det bliver det så. Det er meget bedre. Ah, det er det.